Okay, velkommen til en til boganmeldelse. Nu er jeg kommet til den bog, som hedder øh, Linspin, som er skrevet af Seth Godin. Øh, jeg kan ikke engang huske, hvilket nummer bog det er på min liste lige nu. Lige nu der prøver jeg, som jeg også sagde i sidste episode, bare at få læst de her bøger og få lavet de her anmeldelser, øh, som jeg har sat mig for. Det har vist sig at tage lidt længere tid for mig at læse de her bøger, end jeg har troet, så derfor er der ikke kommet nogen anmeldelser her det sidste stykke tid. Men nu kommer der nogen her i rap, øh, for nu får jeg dem så lavet, men, øh, men det er fordi, at jeg har koncentreret mig om bare at få læst bøgerne i stedet for. Så nu kommer øh, Seth Godins bog, Lynchpin, Sindssygt god bog. Det som den handler om, det er hvordan vores samfund ændrer sig og hvad det betyder for dig, som skal være på arbejdsmarkedet eller skal, skal tjene nogle penge i virkeligheden, skal kunne overleve i den verden vi lever i lige nu, hvor alting er globalt og der er meget mere konkurrence og robotterne kommer og alle de her ting. Så den er meget brugbar øh, og meget aktuel, og der er nogle øh, meget konkrete tips i den. Og der er også noget mere sådan filosofisk øh, i forhold til, hvordan bør man se på verden og livet og det at arbejde og sådan nogle ting. Øh, men alt i alt sindssygt, sindssygt inspirerende, og han har nogle meget vigtige tanker, tror jeg, Seth Godin, øh, som man bør tage til sig, hvis man virkelig skal, skal have fået succes i den verden, som vi lever i i øjeblikket. Så for at starte fra starten af, så, så øhm, den hedder Linspin Are You Indispensable? Og Linspins det er det, han kalder den type øh, hvad skal man sige, medarbejder, eller den type person, som bliver belønnet i det samfund, vi lever i nu om dagen. Og han stiller det op imod i gamle dage, hvor at det man blev belønnet for, det var at være det, som han kalder for en kok, altså et øh, tandhjul. Øh, der blev du belønnet for at, at, at komme til tiden og udføre nogle opgaver, som i virkeligheden alle kunne udføre. Ikke stille for, meget, øh, for mange spørgsmål og ikke være for krævende. Bare levere det arbejde, der bliver forventet, nå din mål øh, og passe dit arbejde og holde din kæft. Basically. Det er sådan den gamle øh, måde at se på arbejdsmarkedet på, og det, der er faktisk ret interessant omkring det, det er, at han siger, at det er jo faktisk det, der har skabt hele vores skolesystem. Vores skolesystem er lavet af dem, som havde alle fabrikkerne i den industrielle revolution, fordi de havde brug for øh, arbejdskraft, og den arbejdskraft skulle kunne. kunne skulle kunne <laughs> øh, skulle kunne, øh, nogenlunde det samme, alle sammen, og derfor så ensretter man alle, man siger, nu, nu bliver jeg puttet igennem det her system, hvor i løbet af, af nogle år, lærer alt det, som vi har brug for, at I kan, øh, fordi så kan I blive god arbejdskraft i vores fabrikker, og så får vi alle sammen et rigt samfund, øh, hvor vi producerer varer og ydelser, og I får en løn, og så kører det hele rundt på den måde. Og det var jo positivt dengang kan man sige Du fik sikkerheden og trygheden i et arbejde Og, og samtidig så, så skulle man ikke hvad skal man sige, Tænke sig alt for meget om Man kunne koncentrere sig om at, at bare leve sit liv Og interessere sig for sine interesser Når man så havde fri og sådan nogle ting øh, Nu ved jeg ikke hvor meget der egentlig var At lave i sin fritid dengang Men man har sikkert øh, fisket eller kastet en sten Eller lavet et eller andet øh, I forhold til i dag i hvert fald Det der er så i dag Det er at det man har brug for i virksomheder i dag, fordi at der er computer, der er kunstig intelligens, og der er robotter og alle sådan nogle ting, og de tager flere og flere af de her jobs, som, øh, som, ikke kræver hvad skal man sige, selvstændig tankegang eller kreativ tankegang, så er der jo brug for nogle andre typer egenskaber i dag. Faktisk så snakker han om, at dengang der det, man havde brug for, det var udskiftelig arbejdskraft. Det vil sige arbejdskraft, som du kan skifte ud meget hurtigt at du kan finde en hvilken som helst anden person, som kan udføre præcis det her arbejde. Det var det, man havde brug for i fabrikkerne, fordi så kunne du holde dine omkostninger nede, så kunne du altid komme af med folk, når du har brug for det. Øh, og, og, det var det, man konkurrerede på dengang. Det var at holde sine omkostninger nede, lave standardiserede procedurer for alting, sådan så man kunne omkostningsminimere sin fabrik. Men det er ikke det, virksomhederne konkurrerer på i det samfund, vi har i dag. I hvert fald ikke de fleste af dem. Der er selvfølgelig stadig fabrikker og så videre, industrier, hvor man konkurrerer på pris og de her ting. Men de bruger så primært robotter, kan man sige, i dag, eller begynder i hvert fald at gøre det mere og mere. Det, som virksomhederne konkurrerer på i dag, det er jo at lave de bedste produkter, og give folk en oplevelse og en følelse indvendigt. Det er derfor sådan nogle, som Apple er så store, som de er. Det er fordi, de laver ikke bare computer, eller iPhones, eller musiktjenester, de giver også folk en bestemt følelse, du har en bestemt følelse, når du køber en ny MacBook, og når du er ude i verden med den, og du slår den op nede på caféen, og sådan noget, der er noget andet, der er en oplevelse i at bruge en Mac, for det at bruge den, men for det andet det her med, der er noget image i det, der er design i det, alle de her ting her, det handler om at være kreativ, og kunne finde ud af at gøre det her, og give folk en ordentlig oplevelse, og derfor så det er det de medarbejdere, som man har brug for, nu om dagen, det er folk, som kan tænke selvstændigt. Det er folk, som kan udfordre status quo, den måde, man allerede gør tingene på. Det er folk, som kan tænke kreativt. Og han kalder de her lens, han kalder dem lenspins for det første, men det er sådan en mere bred betegning, hvor han siger, lenspins er i virkeligheden kunstnere. Og han kalder det arbejde, de producerer for kunst. Og det kan være alt muligt. Han nævner blandt andet som eksempel, at det kan være tjeneren på en restaurant. Det er jo også en forholdsvis simpel opgave. Du skal i virkeligheden bare tage imod en bestilling, som skal transporteres ud til køkkenet, og så skal du tage imod noget mad, som skal transporteres fra køkkenet ud til gæsterne. Det er basalt set den funktion, du har som tjener. Men det er det jo så alligevel ikke helt, fordi hvis du som tjener giver folk en sandsynlig god oplevelse. Så det er lyst til at komme tilbage igen. Selv hvis det er en sur kunde, der sidder og sur på restauranten og har en dårlig dag. Hvis du så kan vende deres dag til at være en god dag, fordi du er skidesjammerende og sjov at høre på og er på og glad og sådan nogle ting. Så har du lige pludselig givet den kunde en helt anden oplevelse. Øh, og det er kunst, siger han. Og kunne det der, det er en kunst. Øh, han kalder det emotional labor, lige præcis den del der med at kunne øh, være på, for eksempel. Hvis du er, lad os nu tage tjener eksempel. Hvis du er tjener, og du er den her gode tjener, så kan du ikke komme på arbejde og sige, jeg har en dårlig dag i dag, så i dag der er jeg lige stille. Fordi så får du ikke udøvet den her kunst. Så emotional labor, som man kalder det, det handler meget om at kunne motivere sig selv, og kunne sætte sig selv i et bestemt mindset eller et bestemt humør, og have kontrol over de processer i sig selv, så man kan levere den her kunst, så det er et aspekt af at være sådan en linspin her, eller en kunstner, det er at kunne lave det, som han kalder for emotional labor. Det er et enormt interessant udtryk, som jeg har tænkt meget på, siden jeg har læst bogen. Det er jo også, hvis du snakker til form kunder, eller sådan nogle ting. Det er bare det der med, at du altid lige tænker, den her kunde skal have en god oplevelse. Den her kunde skal have noget særligt. Og gøre det til en kunstart. Han kalder det også at give gaver. Han siger, at det, det det kunstnere gør, de giver gaver til verden, uden at forvente at få noget tilbage. De giver det bare for at give det. Det vil sige, ham tjeneren, han giver den oplevelse til folk. Ikke fordi han forventer at få flere drikkepenge ud af det, det gør han højst sandsynligt, men det er ikke derfor han gør det. Han gør det fordi, at det får ham til at føle på en bestemt måde, når han giver en gave til de her kunder, i form af at give dem en rigtig, rigtig god oplevelse, og måske vende en dårlig aften til en rigtig god aften, eller vende en god aften til en fantastisk god aften, som de aldrig glemmer igen. Det er at give folk en gave, uden at forvente at få noget tilbage, og det er kunst, siger Seth Godin i den her bog. Så det det, han skældner mellem. Skældner mellem de her kunstnere, eller linspins, og så de her tandhjul. Øh, og det han siger, det er, at det, det gav jo god mening engang, og tænke på den her måde, at være tandhjul, og bare passe sit arbejde, og holde sit hoved nede, og ikke udfordre ting, og ikke stille alt for mange spørgsmål. Men i dag er det enormt risikabelt at gøre det på den måde. Fordi du bliver udskiftet lynhurtigt. Fordi det er ikke det, virksomhederne har brug for. Virksomhederne har brug for folk, som udfordrer den måde, virksomhederne tænker på. Virksomhederne har brug for folk, som tør at sige deres mening og tør at tage en risiko. Det er en risiko at komme med en idé til en virksomhed og sige, jeg tror, vi skal gøre tingene sådan her. Og så risikerer du, at virksomheden rent faktisk gør det, og at det ikke virker. Men det er et af karaktertrækkene med en lenspensier, det er, at man er risikovillig, og man tør at risikere sig selv for at give en gave til virksomheden, eller til virksomhedens kunder, eller til sine kollegaer. Øh, det, det kræver mod, og det er en, et af karaktertrækkene ved en linspind. Øh, så snakker han om, hvad det er, der holder os tilbage fra at være sådan her, og gøre sådan her. Og det er øh, vores, som han kalder det, vores lizard brain, eller the resistance kalder han det også. Han snakker lidt om, at vi har sådan en kamp op i vores hoved mellem The Resistance og The Dominion, tror jeg det er, han kalder det. Eller sådan. Han har sådan nogle sådan lidt mytologiske udtryk for tingene, men det det jo i virkeligheden er, det er, at du har din øh, underbevidsthed øh, og din øh, krybdyrhjerne, er det jo faktisk, som gerne vil holde dig sikker. Øh, den vil gerne have, at du undgår risiko. Den vil gerne have, at du sikrer dig hele tiden, at du tager den sikreste vej, at du ikke stikker næsen fremad, at du ikke risikerer noget. Øh, fordi den del af din hjerne er lavet til at holde dig sikker, fordi det var meget vigtigt, dengang vi var øh, hulemennesker eller jæger øh, og boede ude i naturen, og vi var en, en meget mere hvad skal man sige, tæt knyttet øh, til dyrelivet, og, og der var alle mulige øh, tiger og alt muligt, der kom og spiste os hele tiden. Øh, den gang har man udviklet den her del af hjernen, som hele tiden er opmærksom på fare og hele tiden prøver at, at holde dig i sikkerhed. Og den del af vores hjerne, den kæmper imod os i den verden, vi lever i i dag. For den del af hjernen har ikke nået at udvikle sig i samme takt med samfundet. Samfundet har udviklet sig helt vanvittigt hurtigt de sidste bare 300 år. I forhold til, hvordan vores hjerner har udviklet sig. Øh, så det kæmper vi alle sammen imod Den her resistance, den her lizard brain Som prøver på at holde os i sikkerhed øh, Fordi vi er nødt til at tage en risiko Hvis vi gerne vil være sådan en lenspin her Og vi er nødt til at udsætte os selv for Pres og Ja, risiko, fare øh, Og det vil vi helst ikke øh, så det er, i virkeligheden, øh, det er i virkeligheden sådan øh, grund, Øh, princippet i bogen, og så gennemgår han en masse forskellige ting, og han bryder de her koncepter, jeg nu har snakket om, ned i nogle mindre dele, og forklarer nogle mindre dele, og hvad man kan gøre. Og en ting, jeg i hvert fald gerne vil have med her, for det er noget af det, som jeg har taget med fra bogen, det er shipping. Og det er, når han snakker om det her med kunst og at producere kunst, og hvad det vil sige, og det her med at give gaver og alle de her ting, og han siger, at en meget vigtig del af at producere og lave kunst, det er shipping. Og shipping betyder, at Tingene skal sende sig sted ud i verden. Hvis ikke der er nogen der ser din kunst, så er det ikke kunst. I princippet kan jeg, kan jeg øh, bruge mig selv og de her videoer og podcast og ting og sager jeg laver som eksempel. Det er ikke noget jeg laver for at tjene nogen. Jeg tjener ikke nogen penge på det. Jeg får ingenting for det her. Jeg gør det fordi at jeg gerne vil give gaver til jer, der sidder og lytter med. Jeg gør det, fordi at jeg gerne vil give dig noget, som du kan bruge. Og hvis du kan blive inspireret af det, og du kan gøre noget for verden, eller samfundet, eller din bror, eller din søster, eller dine venner, eller hvem det nu er, på grund af noget, jeg har sagt, så giver det mig en helt speciel følelse indvendigt. Det giver mig mening i mit liv, Øh, og, og det er derfor jeg gør det Og, og øh, hvis ikke at jeg, Hvis jeg laver en video for eksempel Hvis jeg aldrig sender den her video afsted Hvis du aldrig hørt det her Så vil jeg aldrig opnå den effekt Og det er det som er kunsten i sidste ende Kunsten er ikke at jeg sidder her og snakker Og laver den her video øh, Og det her podcast Kunsten er at det rammer dig Og det påvirker dig på en eller anden måde At det måske får dig til at gå ind og læse den her bog Og øh, implementere nogle af de her ting I dit liv og blive en lenspin og gøre et eller andet. Hvem ved, hvem der hører det her? Det kan være, at jeg lige får inspireret øh, den næste stjerne, øh, hvad hedder det, opfinder, som opfinder et eller andet vildt fantastisk, som gør et eller andet helt vildt godt for vores samfund. Det kan også være, at det ikke sker. Men sandsynligheden for, at det sker, er der kun, hvis jeg sender det ud. Og derfor så snakker han om det her med, at ting skal være build to ship, og shipping skal man tænke ind allerede helt fra starten af, når man starter på noget. Og man skal ikke lade være med at shippe, bare fordi man ikke synes, at tingene er perfekte, for eksempel. Og det, der kommer det der resistance ind i billedet igen, at the resistance, din kryptyrhjerne, vil rigtig gerne holder dig fra at blive ked af det, for eksempel, eller skadet. og derfor så, så er perfektionisme faktisk også et, et symptom af den her resistance den får dig til at være perfektionistisk, fordi du prøver, det du gør, når du er perfektionistisk, det er faktisk, at du prøver på at undgå at begå fejl. Du prøver på at undgå, at der er noget, der skal gøre ondt på dig. Hvis jeg sender den her video, eller nogen, der skriver til mig, og kæft det synes jeg fandme var en dårlig bogenmælse, det kunne jeg ikke bruge til en skid eller et eller andet, så bliver jeg måske ked af det og det prøver min øh, krybdyrhjerne at beskytte mig imod ved at gøre mig ekstremt perfektionistisk og sige til mig, ej det her det kan du ikke sende ud til nogen, det er du nødt til lige at lave om eller det skal lige forfines, eller der skal lige pilles lidt ved det her før det kan komme ud og så kommer det aldrig nogensinde ud og så bliver det aldrig nogensinde til kunst så får du aldrig nogensinde givet den gave videre til verden så jeg tror, jeg vil holde den her og sige, at det var det, jeg ville dele ud af den her bog. Jeg har helt klart anbefalt alle at læse den. Jeg har faktisk øh, gjort det til et krav ind i Saxis, vores virksomhed, at nye ansatte, der kommer ind, de skal læse den her bog. Fordi det er sådan, jeg gerne vil have, at de ser på deres arbejde, at de ser på, øh, hvad de skal levere ind hos os. Øh, så den her bog. Øh, kan jeg ikke bare anbefale til dig, men den anbefaler jeg faktisk i praksis til rigtig mange mennesker. Så, så ja, helt klart brugbar og mega værdifuld. Den næste bog, jeg kommer til at anmelde i serien her, det er Start with Why, som er skrevet af Simon Sinek. Det er sådan en ledelses, marketing, branding bog i virkeligheden How Great Leaders Inspire Everyone to Take Action Er sådan undertitlen på den Og det handler om At man skal starte med At tænke over hvorfor Og så fortæller jeg resten i selve borgeranmeldelsen. Inden jeg smutter så vil jeg lige huske at sige Tusind tak for at du lytter med Jeg håber så meget på at du får noget ud af det Og hvis du føler du gør det så må du meget gerne dele det her med andre. Del videoen eller podcastet, eller hvor det er, du hører det her. Jeg er jo begyndt at være på podcast nu på Spotify også, så du kan høre mig derinde. Og så husk at abonnere, subscribe på kanalen, eller følg mig på podcast og på Spotify, så du får besked, når der kommer nye episoder. Smid et like, og så indtil vi ses igen, så må du bare give den rigtig meget gas.